jeg mener, selvom jeg er mega berømt, så forventer jeg jo ikke, at han bliver set af helt mange mennesker. Det var rigtig sødt, fordi at vi stod og kiggede på ham. Totalt stalket? Det var så anden gang vi mødte ham, det var i går. Festskolens dag. Hvor du kom på efterskolens dag for at stalke ham? Ja, så siger det er faktisk helt creepy. Du er bare creepy. Og så siger en af drengene, se, det går her. Så der gik hjem. Så er sådan lidt, oh my god. Og som aftenen, jeg skulle så ham med øjne. Okay. Så viser jeg sådan nogle billeder af øjne. Ja. Hvor høj er han? Lidt højere. Ja, han var.